Der er der ingen historie om den. Det var måske, jeg kørte sammen med Bjarne i det, på det her hold. Og jeg tror nok, det var det værste og det værste, vi nogensinde har oplevet, både Bjarne og jeg. Det blev i hvert fald min død, og så kan vi sige, at jeg blev Bjarne født det år. Hvad var det for et hold, det der? Ja, det, jeg synes ikke, det er et navn, vi sådan rigtig har bidt mærke i. Det er et møbelfirma, der havde et hold i Belgien. Det var et rigtigt hold, men det fungerede bare ikke. Det mere der egentlig, jeg kan sige om det. Det var der, at Bjarne Riis og din karriere, de skildes. Ja, det kan vi godt sige jo. Bjarne, han havde lidt problemer med at finde hold bagefter, men så kommer jeg jo på rette hylde, det kan man jo så se i dag. Men kvaliteten af trøjen, den fejler ikke noget. Det ved jeg sgu ikke sige. De bliver da stadig lavet. Så er løbet givet frit. Det er Michael Sandsted, der sætter tempo. Nu er der farvel til motionisterne. Og dog. En enkelt hænger på. Det er Jesper Vore. Iført den danske nationalvagt, viser han, at han stadig ved, hvad det drejer sig om. Men efter 10 km på maksimum er Vore også væk. Så nu er det blandt de her fem løbet skal afgøres. De fem er Taib Braikia. Michael Sandsted kommer frem. Bag ved Braikia sidder Fabio Fontanelli, Pantanis holdkammerat, så Pantani selv og så den talentfulde juniorrytter Anders Christensen fra ABC. Pantani arbejder ikke i gruppen, det lader han Fontanelli om. Anders Christensen sidder også over, han skal bare med hjem. Så det er især Sandsted og Braikia, der kommer til at slide. Med 60 km i timen går det ned ad Strandvejen, og her 3 km før mål rykker Pantani. Det er eksplosivt, og han kommer fri af gruppen. Forfølgerne kan ikke blive enige. Foran giver Pantani den alt. Og han kan se afstanden øges. Pantani på vej mod mål. Og han bliver den første vinder af Ritter Classic. Og her kommer forfølgerne. Deres spur vinder Taib Braikia foran Sandstød. Pantani fører ikke, for han har jo sin holdkammerat fremme, ikke? Og så sidder han jo og springer over og kører til sidst. Og jeg må så også sige, det er vel også den rigtige vinder i dag, når han er rejst så langt. Vil du sige, at jeg har lov til at vinde? Nej, det ved jeg ikke, men altså, jeg er på podiet, det er jeg glad for. Ude på ruten kæmper Ole Ritter bragt, men stilen er knap så yndefuld, som da han høstede sine triumfer i blandt andet Giro d'Italia. Den første store gruppe kommer i mål her, men inden er blandt andet Jesper Vore kørt over stregen efter en flot indsats. 930 har deltaget. Jeg er helt sikker på, at til næste år vil endnu flere være med. Jamen, jeg sad sig med et stykke tid, men det gik lige præcis for stærkt. Jeg holder med et stykke tid, men min puls var alt for høj, så jeg måtte vælge den fornuftige løsning. Det var fornuften. Du vælte ikke ind til, at du gik helt koldt? Jo, den var på den forkerte side 180, men jeg sagde det der rigtige sted. Det er altid en fornøjelse, ja. Er det noget, giver dig mere lyst til at køre cykelløb der? Nej, jeg har kørt det, jeg skulle. Men det er meget rart at se, at man har blik for det nu, ikke? At formen så ikke er der. Det er noget andet, jo. Så er Ole Ritter på vej mod mål. Han kommer ind cirka 20 minutter efter Pantani, og desværre for Ritter også efter Ole Pingel. Her kommer Ole Ritter. Det er Ole Ritter. Velkommen hjem til Ole Ritter. Kan du stå for mig? Ja, ja. Er det rigtigt? Ja. 10 minutter. Ej. Du er smutrænet. Ja, det må du huske. Du ser da slidt ud. Jamen, det er slidt. Altså, det var utroligt, fordi at der blev kørt utroligt stærkt, altså lige fra starten af. Ja, der var ikke meget... Der var lidt pace på i starten, synes jeg. Jeg troede, der var master på i starten. Det var der ikke meget... Jo, det var en hurtig master. Det vil jeg sgu nok sige. Altså, jeg havde regnet med, at vi kørte det her 25 km i time, måske 30, ikke? Men så kan jeg jo forestille mig, at der er nogen, der har presset ned bagfra, og så er det klart, så er de hurtige drenge blevet til at køre hurtigere og hurtigere. Ja, og det sidste lå vi bare på en lang snor. Ja. Men det var... Jeg var også bange for styret, ikke? Der var mange, der faldt i starten der. Det er nemmere, når man er op foran. Sker der ikke så meget? Jamen, det var bare, det var helt utroligt. Ja, det var sgu sjovt. Altså, det var en opfordring til dig. Det var nemmere op foran. Hvor var du så ikke det? Nå, jamen, jeg var foran lige til der manglede. Lige til der manglede 30 km eller sådan noget, 30-40 km, så gik lidt for stærkt på bakkerne.
Og så prøver jeg på at komme op på nedkørslerne, ikke? Men så blev det for tit, jeg blev hængt af, ikke? Og så tænkte, nu kører du en stor gruppe. Det var dejligt, fordi jeg tænkte, det kunne være, der var nogen, der spurgte mig et eller andet, og kom her til målet, så ville jeg gerne kunne sige noget. Martini sagde, at han ville finde en bakke, og så stikke afsted. Han stak fra dig på en bakke? Ja, men altså, jeg så ham ikke, da han stak, der var jeg hængt af for længst. Altså, der var, jeg tror, der var gået 500 mand i udbrud dengang, da jeg blev hængt af, ikke? Så tænkte jeg, okay, så må jeg finde min egen gruppe. Det gjorde jeg så. Var Ole Pingel i den? Nej, jeg får lige at vide til min store ærgelse. Han var altså foran. Han er kommet ind 500 før mig. Det irriterer mig jo lidt, det må jeg ærligt indrømme. Det vil sige, at han får ikke brug for cykelpumpen i dag? Nej, det gør han ikke. Jeg var jo heldig, ikke? Altså, undgå at styre den, og jeg synes, det gik meget godt. Havde de store piger og kom med en god gruppe, så der var ikke nogen problemer. Men jeg har lige talt med Ole Ritter, og han var bestemt ikke glad for at høre, at du var kommet ind lang tid før ham. Ah, men det er måske en tilfældighed, men jeg kom derhen, så det var godt nok. Du ser ud, som om du nærmest ikke har været ude at køre cykel. Åh, jeg har svedt nok. Jeg sad jo med, da de kørte. Jeg sad lige på hjul, men Sandstøv, han kørte simpelthen for stærkt for mig, så jeg blev nødt til at slippe op fra front af, og så røg jeg lidt ned igennem felterne. Men så kom jeg med den store gruppe hjem og blev en af de første i spurten. Så det var udmærket, men jeg gjorde den fejl. Jeg prøvede at holde på, men jeg fik så meget syre i benene, så det hævnede sig. Men med 56 år, der må man være tilfreds med indsatsen i dag? Jo, det var mægtig sjovt. Det var fantastisk sjovt. Og de kører altså stærkt, de der gutter, nu. Kan man bruge udtrykket, efter omstændighederne ser du godt ud? Ja, det er jeg glad for, at du siger. Tak. Jeg kan jo ikke selv se det, men jeg føler mig godt brugt. Det gik stærkt ud? Ja, altså vi har holdt over 36 snit, ikke? Det synes jeg er rimelig godt at have et motionsløb. I dag er det lidt cirkushesten, der lugter savsmuld, at det er sjovt at køre cykeløb igen? Ja, det er jo mere det, at mødes med alle de gamle venner, bekendte, kolleger, tidligere kolleger osv. Og vi er jo en stor familie på en eller anden måde, så det er nok det, der trækker af. Jeg synes, det har været en rigtig, rigtig hyggelig dag. Få snakket med en masse mennesker, og der har været masser ude at se på og sådan noget. Det synes jeg er rigtig godt, den initiativ, Ola, at få stillet på benene her. Du er med igen næste år? Ja, det er helt sikkert. Det kan du tro. Jeg glæder mig allerede. Og hvad sker der hernede? Er det, der kommer en motorcykel? Og hvem kommer så? Der kommer han, piraten Marco Pantani. Marco Pantani stillede til start i Danmark, blandt andet fordi han er en personlig ven af Ole Ritter, men der var også andre grunde. Vous avez peut-être une raison très personnelle pour venir ici à Danemark pour présenter le très beau maillot jaune. Non c'è un motivo, mi sono trovato bene lo scorso anno. E sono diventato amico di Ritter e un po' di riconoscenza ai danesi che sono sicuramente molto presenti al tour. La mia ragazza è danese e quindi mi piace venire ogni tanto in Danimarca e questa cosa era una cosa simpatica che mi interessava. Vous sentez admiré et Messi? Sì, credo che comunque in questo momento soprattutto sono molto ammirato ovunque, no? In Italia, in Francia, in Spagna e credo che di avere molti tifosi anche in Danimarca, sicuramente sì. Ma vous avez en plus une fiancée ou une amie danoise, Christina, n'est-ce pas? Sì. Ormai Christina è quasi italiana. Sono ancora assieme e è la storia più lunga della mia vita, perché normalmente ho sempre avuto storie con ragazze per pochi mesi, al massimo un anno. E con Cristina sono ormai 3 anni che siamo assieme e
tutto va bene, speriamo che continui, insomma. Og så kører Pantani. Pantani eksploderede. Så kan vi regarder sur le col. Så kan vi grimpe très facilement avec une facilité, une légèreté. Mais quand vous quand on regarde votre visage, on voit la souffrance. Non. È solo una maschera, ma è decisamente faccio fatica come gli altri e forse anche più degli altri. No, sicuramente in salita, quando il mio fisico è in forma, sono sicuramente fra i più forti. Vous contrôlez la souffrance, la douleur? Sì, come tutti i corridori, sì. Laissons parler un peu de les étapes importantes dans le Tour, le 15e étape, les deux Alpes. Vous avez dit que sans votre attaque, jamais on a découvert la faiblesse d'Ulrich. Sì, io penso che se quel giorno io non avessi attaccato sul Galibier, Ulrich non avrebbe inseguito nella salita, nella discesa. E sarebbe arrivato ai piedi del Desalp e forse avrebbe perso un minuto, due minuti e non di più. E nessuno si sarebbe accorto che Ulrich non era così forte come qualcuno pensava che fosse. Ma io già lo scorso anno, quando feci terzo al Tour, non ero in una grande condizione perché ero caduto al Giro d'Italia ed era un anno che non correvo. Avevo avuto il mio incidente che mi ha tenuto lontano un anno dalle corse e quindi la mia condizione era al 70% e io già in alcuni momenti all'Alpe d'Huez e in altre occasioni andavo forte e avevo messo in difficoltà Ulrich. Avevo fatto molte cadute nella prima parte, avevo perso diversi minuti. Quest'anno non sono mai caduto. Ho perso pochi minuti nella prima parte. Nella prima cronometro mi sono difeso discretamente. E lui ha cominciato a dovermi inseguire, a dover dire non posso lasciarlo andare. E questo è il difficile, perché se tu devi inseguire c'è il rischio che può saltare, diciamo, può succedere che uno crolla. E io penso che senza i miei attacchi Ulrich avrebbe vinto anche il giorno dopo del Desalp sulla Madeleine. Ulrich sarebbe arrivato solo al traguardo e avrebbe guadagnato su Ulrich, su tutti, 2-3 minuti e sarebbe stato un eroe, un grandissimo tour, più bello dello scorso anno. E invece c'ero io che sono rimasto a ruota e il giorno prima gli ho dato 9 minuti ed è cambiato il tour. Però sono cose difficili da verificarsi. Ça vous a fait une impression forte que Ulrich est revenu après sa défaillance. Il est revenu sur l'étape Col de la Madeleine. Ma quando lui è andato in crisi il giorno del Desalp, non sapevo che lui non sarebbe andato in crisi. Io ho provato a mandarlo in crisi, ho provato a dare 3 minuti, 4, però non pensavo tanti minuti, io ero solo a inseguire la possibilità di vincere la tappa e di magari mettere la maglia, ma però non di vincere il tour, perché io difficilmente pensavo che potesse crollare tutti in quel modo. E il giorno dopo è stato